Hej og velkommen til eller tilbage her til Daniels PengeTips. Som du måske så i min sidste video, så har jeg solgt alle mine aktier i et fejlslaget forkøb på at købe ind i en yogastudie her i Californien, og alle mine penge blev mistet i Silicon Valley Bank. Kollapset. Heldigvis for det, så var det 1. april, og jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at lave en lille aprilsnar her for første gang på min YouTube-kanal. Så hvis du har set den video, så giv den her video et like og følg med her til den rigtige månedsopdatering for marts måned. Så det her, det er heldigvis ikke mit Nordnet-fane. Hvis jeg går ind på den rigtige Nordnet, jeg kan også lige prøve at opdatere siden her, så kan vi se, at jeg heldigvis stadig har 2,1 millioner kroner stående her ved Nordnet. Der er faktisk i dag, her den 31. marts, 1. april i Danmark, er steget med 75.000 kroner, hvilket skyldes, som I kan se hernede, primært Tesla stiger med 6%, Coinbase med 5%, og også både Alphabet og Apple er steget i dag. Så i den her video, der vil jeg faktisk gennemgå, hvordan det er gået med mine aktier, hvad jeg har købt og solgt, og hvordan det står til. Velkommen til. Hvis vi kigger over en måned her, så er det ikke fordi, at marts måned har været lutter lavkage. Som I kan se, så har jeg været nede med 8,60% på det laveste, men når altså lige her en slutspurt i slutningen af måneden op på plus 1,43%. Kigger vi hele året i dag, over til dato, så er jeg oppe med næsten 30%, steget med lidt over 500.000 kroner herinde på mit Nordnet-depot. Hvis jeg hopper ind og kigger min samlede portefølje, som jeg har lavet i mit Excel-ark her, der også ligger som en del af rigtig mange hjælpeværktøjer i mit kursus, jamen så har den en værdi af 3.028.694 kroner her i skrivende stund. Og det er altså fordelt ud både på Nordnet, Danske Bank, Lunar, Nordinvest, Coinbase, Celsius og så videre. Den seneste måned, totalt set, der er mine aktier steget med 58.868 kroner på tværs af alle mine depoter. Og det giver altså den her samlede værdi af, her står der 3.031.000, her står der 3.028.000. Der kan godt være lidt afrundingsfejl og lidt opdateringsfejl, der er noget af det opdaterer i real tid, men altså lige over 3 millioner kroner igen. Det er som om, at min portefølje har nået et plateau her på 3 millioner kroner, men det skyldes også blandt andet, at jeg faktisk igen den her måned har været nødsaget at trække penge ud af mine aktier. Det skal dog siges, at som du kan se her, har jeg i december, der solgte jeg aktier for 98.000. I februar solgte jeg aktier for 100.000, og her i marts har jeg så solgt aktier for ca. 99.000 kroner. Men alle de her aktiesalg, det har alle sammen været fra mit virksomhedsdepot. Så hvis jeg går ind på Nordnet her på mit virksomhedsdepot, kigger på transaktioner og notager, og hvis vi så tager fra 1.12.2022, og vi kan trykke ind- og udbetalinger, så kan vi se de her ind- og udbetalinger på samlet set ca. 300.000 kroner. Og det skyldes, at ja, nu kan jeg lige give et lille eksklusivt indblik ind under, faktisk direkte ind i min APS-virksomhed. Som vi kan se her, så er det her regnskabet for det her regnskabsår for mit APS, hvor jeg PT kører alene mit investeringskursus gennem. Og der har det været sådan, at de sidste 5 måneder, der har udgifterne langt overstået de indtægter, der har været. Derfor der har jeg altså været nødsaget til at sælge ud af mine aktier over 3 måneder nu, for at kunne vedligeholde de udgifter, der nu er. Heldigvis så har jeg stadigvæk en relativ pæn buffer her, stående inde på Nordnet på 1,1 million kroner. Som jeg også har nævnt tidligere, så var det selvfølgelig ikke meningen, at de her penge, eller de her aktier, de skulle sælges allerede, men det har altså været nødsaget til. Og jeg håber snart, at det stopper med det, men heldigvis så er der stadigvæk et godt stykke tid at løbe på her med de her 1,1 million. Alt afhængig af, hvad der sker med aktierne, det her det er bestemt ikke nogen anbefaling. Jeg vil aldrig råde nogen til, der er selvstændig at investere penge i aktier med, så når du står og skal bruge dem i din virksomhed. I princippet burde jeg også bare sælge for 500.000 og have en meget større buffer stående i banken. Det kan også godt være, at gøre det. Subscribe her på kanalen for at følge med i den næste månedsopdatering. Men nok omkring mit virksomhedsdepot. Jeg har altså ikke lavet nogen investeringer på mit virksomhedsdepot. Det har jeg ikke lavet i mange måneder. Derover så har jeg kun investeret privat efter den plan, som jeg har. Og der kan vi igen gå ind under transaktioner og notager. Så kan vi prøve at vælge alle og lige fjerne mit virksomhedsdepot. Og så kan vi vælge køb og salg. Vi kan også godt tilføje mit virksomhedsdepot, for der er ikke sket noget. Så vi tager 1.3.2023. Så kan vi se de aktiekøb, jeg har lavet her i løbet af den her måned. For det første kan vi lige afslutte virksomhedsdepotet, der har jeg også solgt. Dem jeg har solgt, det var de her iShares S&P 500 Information Technology, hvor jeg solgte altså for de her 12.000 euro. Hvis vi lige fjerner solgt,
Så de aktier, som jeg har købt i den her måned, det er præcis de samme aktier, som jeg har købt de sidste mange måneder. Så selvom at der har været Silicon Valley Bank kollaps og Credit Suisse og rentestigning og alle mulige, der siger, at der ikke skal være rentestigninger, og vi kan også se, at den næste rentestigning faktisk forventes ikke at blive nogen rentestigning, eller i hvert fald på den næste møde forventes der PT i størstedelen, at vi faktisk vedligeholder den renten i USA på det samme niveau. AI er også oppe i medierne, over tusinde forskere, inklusive Elon Musk, har ved at sige, at man skal holde pause på udviklingen i den næste halve år. Men uanset alle de her kollapser og hvad der måske sket, jamen, så det jeg har gjort, det er altså præcis det samme. Jeg har ikke ligget søvnløs, jeg har ikke været bekymret, jeg har selvfølgelig måtte sælge nogle aktier, men ellers så har det egentlig bare forløbet, som det altid gør. Jeg overfører automatisk penge, og så har jeg købt for 500 kroner på min månedsopsparing i de her tre fonde. Spareindex USA Growth, DRSI World og Danmarks Index, og jeg har købt på min ratepension i iShares MSCI ACWI ETF'en. Og det er det samme, som jeg har købt for de sidste mange måneder. Og det er egentlig bare min plan her for 2023. Det er at blive ved med at købe for 500 kroner hver måned på min månedsopsparing, fylde min ratepension op, og så overfører jeg også et beløb, som ikke har noget med mine investeringer at gøre, men jeg overfører også min boligopsparing, der står og gerne vil købe en bolig inden for de næste 3 år, så det er også ved at spare op til kontant. Men det er altså sådan, at mine aktier de har udviklet sig her den seneste måned, så 2023 fortsætter den gode stime. Lidt aftagende første måned plus 16%, så 8% og nu plus 2% samlet set. Men totalt er jeg altså op med næsten 700.000 kroner her i 2023. Det vil sige omkring cirka halvdelen af det tab, der var selvfølgelig urealiseret tab, i 2022. Det er altså blevet indhentet her på bare 3 måneder. Det kan gå super, super stærkt her på aktiemarkedet. Og noget af det, jeg ser frem til, jamen det er jo endnu en spændende måned her i april måned, når vi går regnskabssæson i møde for første kvartal her. Jeg glæder mig især til også, at min største position, Tesla, aflægger regnskab, og hvad der også kommer til at ske med deres kommende fabrik her i Mexico, hvor hurtigt de kan få den op, og så videre. Jeg er lidt ærgerlig over, at jeg ikke lige spottede den Cybertruck, der kørte rundt herovre i Californien den anden dag, men til gengæld så har jeg også været ude og besøge Google. Rundt på min lille tur her, så har jeg også lige aflagt min arbejdsgiver, eller hvad man nu siger, et besøg her i Google, der blandt andet har YouTube. Der har vi altså lige en lille Tyrannosaurus Rex stående her i haven. Det videre med, om YouTube de følger med, om de ved, kender til dagens fingertips. Eller de tror jeg bare er uddød, ligesom ham der. Jeg tror ikke, at de kender til dagens fingertips. Jeg prøvede lige at gå ind her, hvor der står ellers visitor og main lobby og entrance. Og så fik jeg en vagt lige op i brystet på mig. Ligesom da jeg skulle ind i landet og overvede Tesla. Og så fik jeg pænt at vide, at jamen, når man er besøgende her ved Google, så kan man gå her på gangstien. Og så kan man gå over og tage et billede af dinosauren, der står herovre. Så ja, det er sådan set det, man kan, hvis man kommer og besøger Google. Tag et billede med dinosauren, og måske være heldig at se nogen, der spiller beach volley. Så ikke så meget at se her. Og jeg har faktisk også gået rundt over ved Teslas hovedkontor, for at se, om jeg kunne spotte Elon Musk en Cybertruck. Eller egentlig bare for lige at sige, at jeg har været der. Så i dag er jeg taget turen ud til Palo Alto, og lige herovre bagved mig, der har vi Teslas nye engineering headquarter. Det er jo ikke fordi, man egentlig kan se noget herude. Der er mange af de her steder, hvor man, ja, det er egentlig bare det at sådan være her, som er en del af oplevelsen. Det er meget sjovt at tænke på, at Elon Musk måske sidder lige inde i bygningen derovre og arbejder nu. Måske han er gjort forbi en Tesla, hvem ved. Men det er meget sjovt at være her, og vi har altså som sagt lige herinde bag ved mig, der ligger Teslas Engineering Headquarters. Det var det, jeg havde at byde på i den her månedsopdatering. Som du kan se her, så har jeg lavet månedsopdateringer i mere end 3 år nu på YouTube, og det går altså op og ned. Men det skulle gerne overordnet set på den lange bane gå opad. Vi kan også se gennemsnitligt, der har mit månedlige afkast i kroner og øre nu været på 4.000 kroner, og hver måned har min portefølje procentmæssigt afkast faktisk givet næsten 3% gennemsnitligt om måneden. Det her, det er en lang rutsjebanetur, der går lidt op og lidt ned, og det skal man være parat på. Husk, at der er intet, som jeg har sagt i den her video, som du skal gå ud og kopiere. Selvom du kan se hele min portefølje, så skal du heller aldrig bare kopiere det, som jeg gør. Det er super vigtigt, at du lægger din egen investeringsstrategi. Investere ud fra det, som du har viden omkring, risiko til, tidshorisont, penge til, og så videre og så videre. I den her video, der gennemgår altså bare, hvordan at jeg investerer mine penge, og det betyder
langt fra, at du skal gå ud og gøre det samme. Jeg håber, du bruger videoen. Giv den et like, hvis du kunne. Subscribe for flere videoer og skriv dine spørgsmål og feedback i kommentarfeltet.